genopleve. Forkerte skærm. Jeg skal ud efter en bil. Okay. Det du gør, vi er enige om, du har lavet det med metal. Så går du ud af det der klip. Skift farven på noget. Hej, betjent! Hej. Hvorfor sidder en læge inde i din politibil? Det er min bil. Ja, det er sjovt. Okay, så laver vi lige noget andet også. Det er min pige. Min dame. Den er negativ. Min dame! Nej. Nå, okay. Du har din dame, min dame, ding, ding, dang. Vi skal holde la hela la. Fedt du. Mig og dig, vi skal halla halla. Du forstår det? Nå. Jo, du dig forstår det? Så tager vi den her. Ja, jeg skal lige sikkert sådan. Hop ind. Dig og mig, vi laver hele dang dang. Gider du køre? Ja, den der på den der chokoladestang. Hallo? Gider du køre, mand? Nå. Nå, men så kør lige noget kameradio. Hvem er det, der kører bagved os? Altså. Det er dem. Hallo? Det er dem. Kør nu. Det er fucking dem, mand. Hej! Kør nu. Hvem er du? Ringe! Nå, så kører vi bare. Jeg ved ikke, hvem det er. Nå, det var man ikke. Goddag, dreng. Det var de der... Det er dem, du kan jo se. Ja, bare lad ham, altså. Gå ned til våbenbutikken. Lad være. Altså, de må ikke tage os, når vi lige gemmer livet. Du kan bare køre ned til en våbenbutik. Ja, men bare lad være med at fuck noget op. Ja. Vi skal. Ja. Goddag her. Goddag. Lad os se. Altså, er du til grin, eller hvad? Lad mig køre ind i min bil. Så gå ud af bilen, altså, hvis du er så rapkøbt. Hassan, hop nu bare ind. Altså. Det er da godt nok til grin. Hvis man er så rapkøbt. Jeg har virkelig beviset. Jeg fik også et borgernummer, så det er helt fint. Hvis der er han stadig følger efter os. Så der er ikke noget problem, det jeg sagde, vel? Nej, du snakker bare som du plejer, altså der er ikke noget. Det er jo det med, men vi kan jo ikke komme ud. Men det er jo det. Vi gå op til borg. Op til vores borg. Jeg skal lige ind på radioen. Gå op til borgen. Hvorfor? Hvorfor? To mennesker! To mennesker! Kør! Please, kør! Hvem er der op? To er derfra, han er dræbt en! Vi er på vej. 3 MDF'er ned. Der er kun 2 tilbage nu, fordi jeg har dræbt en. Se, kør! Vi er på vej. Er det Martin, der har nedlagt den, mand? En. Men har han skudt den? Nej, jeg tror han er dræbt. Har du skudt den? Hvad har du gjort med dem? Jeg ved det ikke, bare for det kørt op. Jeg er i gang, mand. Altså. Kør væk din fucking Porsche, mand. Ellers ridser jeg den. Men nu er der så ikke noget, der hedder at... Der. Ind. Er det inde i... Jo, han er ikke på radio. De er herinde, de er inde ved lærret, inde på kontoret. De andre medlemmer er her. Vi har der et sted. Bliv herinde. Hvilken fucking mange? Lad mig løse op. What the fuck? Stop, nu, det kommer flere ind.
Du kom. Drejer rundt. Fuck er det her til? Julen med på bussen drejer rundt. Ja, tak! Ind nu. Kom, tag lige ja tak. Sygt nok. Hold da op.